Og velkommen til det her interview inde i Naturlægens univers, hvor jeg har været så heldig, at Kenneth Collins, som sidder over for mig her, har sagt ja til at fortælle om sin måde at arbejde med mennesket på. Og det er sygt spændende, og det taler lige ind i den ånd, som jeg også arbejder med, og som er månedens tema. Det er det her med krop-sind-forbindelsen. Og hvor jeg jo meget arbejder måske lidt mere indefra og med sindet, så har Kenneth, fundet en meget fin måde at via kroppen arbejde med sindet, men også omvendt. Men måske du vil starte med at introducere dig lidt, Kenneth? Det kan du tro. Jeg er Kenneth Collins, og jeg har Body Correction herude i Rigskov, og behandler også i København. Og jeg har arbejdet med det i 20 år, hvor jeg har startet ud med egentlig at arbejde rigtig meget inden for sportsverdenen med fodbold og håndbold og racersport, hvor jeg så er gået mere over til at arbejde mere med sindet og stress og smertehåndtering. Og det er egentlig det, jeg gerne vil forklare lidt om i dag, hvordan man kan gå ind og påvirke sindet via kroppen, men også kroppen via sindet. Og jeg tegner lidt her, men først vil jeg gerne lige sætte lidt i, hvordan jeg kom ind i den her verden. Jeg startede som speditør og halvprofessionel fodboldspiller, og gik videre som sælger for et dansk firma i Tyskland, hvor jeg solgte nogle designermøbler. I den periode blev jeg så syg med nyrerne og kom til Danmark og mødte en behandler, som kunne de her ting, eller nogle af de her ting. Og blev så fascineret af, hvordan man kunne via små bevægelser kunne få kroppen til at slappe af via hjernen. Så det har jeg arbejdet med i 20 år, og man kan sige, jeg er selv nyretransplanteret, og i den periode, jeg var nyresyg, hvor jeg blev dialyse i 2 år, lavede jeg de her teknikker og var egentlig frisk nok til at kunne dyrke sport ved siden af og have et fuldtidsarbejde. Og kom egentlig til dialysen sådan halvfrisk og spurgte, har jeg behov for at få dialyse, for jeg føler mig egentlig OK, men det har jeg selvfølgelig, så ville jeg gå helt galt. Ja. Men bare følelsen af, at jeg var normal i den periode, hvor jeg dialyse var en kæmpe fordel for mig. Og det er via de her teknikker, jeg laver i dag. Ja, og der får jeg sådan lyst til at sige, nu har jeg set mange mennesker i dialyse, og det er ikke den karakteristik, man normalt vil høre, altså dialysepatienter, og det er, hvor man renser blodet, så det ligesom kommer ud ved at rense et andet sted uden for kroppen, og så får man det ind igen, så det er jo tit præget af enorm træthed. Det er jo sådan det, jeg hyppigst ser i hvert fald med dialysepatienter, men der har du så været et helt andet sted. Ja, der var jeg et andet sted på grund af bevægelser, korrekte bevægelser og et rigtigt mindset, og så kosten. De 3 ting kombineret, de gjorde en kæmpe forskel for mig. Og den forskel har jeg lyst til at viderebringe til andre mennesker, at man rent faktisk kan gøre noget selv. Og det er også det, du sidder i dag. Præcis, og det er også det, jeg ser, at man er nødt til at gøre flere ting. Det er sjældent nok at gøre én ting, når man arbejder med det hele menneske. Og det er jo også det, du fortæller, at du arbejder med bevægelse, du arbejder med sindet, men også med kosten, og så træner du også meget. Og så træner jeg meget. Ja. Jeg har altid været aktiv, så det er jo en del af det for mig, og det at bevæge sig. Og når man så finder ud af at bevæge sig rigtigt, så er det endnu bedre. Det er klart. Så jeg vil egentlig sådan lige kort skitsere, hvordan jeg arbejder, og nu prøver jeg at tegne lidt større, så man kan se det her. Men det er sådan, at vi har hovedet, hjernen, vores computer, og så har vi kroppen, og så er det sådan, at vi har en fortid, hvor at der lagrer sig en hel masse oplevelser, erfaringer, og det er sådan, at 95% af tiden, der er vi i det, der hedder vores fortid, i de erfaringer, der ligger her i underbevidstheden. Og du må selvfølgelig bare... Jeg skulle sige, underbevidstheden, det er lige præcis det ord, jeg gerne vil have med. Ja, så der er vi i underbevidstheden det meste af tiden, og der henter vi i de oplevelser, vi har fra fortiden, for at beskytte os med noget i fremtiden. Og bevidstheden, der er vi 5%, det vil sige, at vi er ikke særlig meget herover, så vi henter alt for meget herfra i forhold til det, jeg arbejder med. Så jeg vil meget hellere have, at vi kommer meget mere herover i bevidstheden og bliver bevidst om, hvad er det egentlig for nogle følelser, vi gerne vil have herover. Fordi følelserne påvirker kroppen. Så det er sådan, at hvis vi nu, lad os sige, at vi har oplevet højder, og har egentlig været oppe i højderne 1000 gange, og så kommer der en oplevelse, hvor der er en, der prøver at skubbe os op for sjov, så lærer hjernen den oplevelse, og så fremover, så vil hjernen prøve at beskytte os mod højderne i fremtiden.
den glemmer lige de 1000 gange, vi har været oppe i højderne, hvor det egentlig var ro på. Så vi skal passe på med at hente herfra altid, fordi at 80% af det, den lærer her, det er for at beskytte os med noget i fremtiden. Så jo mere vi kan komme herover i bevidstheden og tage en bevidst beslutning om, hvordan vil jeg gerne føle det, når jeg går i højderne, skal jeg hente herfra, eller kan jeg egentlig godt beslutte mig for, at det er ikke farligt at gå op i højderne. På den måde, så kan vi få kroppen til at give slip, fordi kroppen vil advare os, når vi begynder at hente herfra. Så advarer den os med, det kan være, hvis det er højder, så kan det være svedige hænder eller rysteture, fordi hjernen vil bare ikke have os op i højderne, fordi den har en erfaring, der hedder, det er farligt. Men hvis vi går over i bevidstheden og tager en beslutning om, at det ikke er farligt at gå op i højderne, så kan vi få kroppen til at slappe af. Og det er egentlig sådan, jeg kommer til at arbejde. Ja, og det er jo vildt fascinerende og fuldstændig i tråd med sådan, jeg også ser mennesket. Jeg plejer nogle gange at sige, at tanker, det er sindets sprog, og følelser, det er kroppens sprog. Ja. Og man kan ligesom sige, at en tankerække, den starter jo tit nede for underbevidstheden, og der er vi jo ikke ligesom herre over, hvad der kommer der. Nej. Men så snart tanker har givet anledning til følelser, jamen så er det, at nervesystemet, immunsystemet og hormonsystemet ændrer sig, og så er det, at det sætter sig ude i kroppen. Og det du sagde her med hjernen, jeg plejer at sige, men vi kan jo se hovedet deroppe som en computer, ikke? Og hjernen det er hardwaren, og sindet det er softwaren, og de fungerer jo ikke uden hinanden. Nej, det gør de ikke. Nej. Og det er derfor, at nogle af de signaler, man får fra kroppen af, dem overhører vi tit, fordi vi forbinder dem ikke med, at det skulle være noget, vi kunne bruge til noget. Men tag et eksempel som at løbe en tur, og man begynder at få lidt ondt i knæet, men du har ikke været om at vride i knæet noget, men du får bare ondt i knæet. Så er det et tegn på, at hjernen prøver nu at fortælle dig, pas lige på dit knæ, pas lige på din krop, nu er du ved at overbelaste, så hvis vi lytter til det, så vil vi stoppe med at løbe. Men det er der ikke mange af os, der gør. Nej, fordi vi tænker med viljen og med tanken om, det kan jeg jo godt, og så fortsætter man. Ja, lige præcis. Ja. Så det her med at begynde når man begynder at leve mere i bevidstheden, så bliver man også mere bevidst om, hvad foregår der i kroppen. Er det signaler, man skal lytte til, eller er det egentlig bare signaler fra fortiden? Mm. Og det er det, jeg vil gerne gøre folk bevidste om, det er, at vi har faktisk et valg, vi kan faktisk godt lytte til kroppen, og hvad er det for nogle signaler, vi får? Man kan også tage et andet eksempel med piskesmæld for eksempel. Altså som regel, når man har fået et piskesmæld, så er det musklerne i nakken, som spænder helt vildt, og det bliver de ved med, fordi at hjernen, hver gang den ser en bil, så forbinder den det med noget farligt, og så spænder den i nakken. Og dem, jeg har haft inden, der har fået taget røntgen i nakken, eller MR-scanning i nakken, de finder jo ingenting i nakken. Der er ikke sket noget i nakken, bortset fra, at man har fået et piskesmæld. Så hjernen prøver at beskytte nakkens hvirvler ved at spænde op i det område. Så for at komme af med det, så skal vi ændre følelsen på eksempelvis biler. Så når man forbinder trafik, biler og så videre med noget positivt, så vil hjernen også slippe det område. Så vi skal have lavet en ny comfort zone. Det er sådan, at hvis vi har været i en comfort zone i et par måneder, der kan være bekymringer, og det kan være frustration, det kan være noget angst. Når man har været her i en periode, så vil hjernen automatisk søge efter de følelser. Og de følelser som angst, frustration og bekymring, de giver spændinger i kroppen. De hænger sammen på den måde. Så min opgave er at få folk flyttet over i glæde, tryghed og tillid. Fordi de følelser, de hænger sammen med en afslappet krop. Så jo mere vi kan flytte os heroverfra og herover, jo mere vil kroppen også reagere positivt på det. Og omvendt, sindet vil også slappe af, når man begynder at slappe af i kroppen. Så det er egentlig hele den her skabelon, jeg prøver på at få ind i folks bevidsthed. Og på den måde arbejde med kroppen, men også sindet. Ja, og nu sagde jeg før, hvordan tanker egentlig skaber kropslige fornemmelser og følelser ud i kroppen. Men det, der jo også er interessant, det er, at kroppen sender jo hele tiden også signaler tilbage til hjernen. Det hedder også sensorisk information. Den fortæller jo hele tiden, hvordan står fødderne, hvad er der noget, der presser her, hvordan er min skulder her eller der, og
det har jo ikke kun betydning for, hvad skal man sige, hvordan du står i rummet. Det har også en betydning for, om tolker jeg noget som farligt eller ikke farligt. Går jeg med tillid, eller er jeg præget af frygt? Lige præcis. Og det er jo meget det, du også arbejder med at ligesom at ændre, jamen, hvordan du er i rummet. Ja. Fordi det er med til at fortælle hjernen, jamen, her er ro på. Ja. Hvilket udgangspunkt har du? Ja. Ja. Er det herovre, eller er det herovre? Ja. Og det er det, når man begynder at forstå det her, så er det simple redskaber, men har en kæmpe effekt. Ja. Og det er også, altså, åndedrættet, det ser jeg jo også som en del af de kropslige funktioner. Ja. Og der synes jeg jo, det er meget, meget tydeligt, at hvis man nu er ramt af et angstanfald, og angst, det er jo en følelse. Og det er sådan, at en følelse er 1 million gange stærkere end en tanke. Så hvis man sidder og tænker, at jeg er bange for en edderkop og mærker angstfølelsen, så er det faktisk svært at tænke, at den er ikke farlig. Fordi, som sagt, følelsen er 1 million gange stærkere. Så er man nødt til at fokusere på noget andet. Sådan noget med at slappe af i hele kroppen. Eller for eksempel tage de her lange, dybe åndedræt, hvor man gør udåndingen måske dobbelt så lang som indåndingen, fordi det fortæller kroppen, prøv at høre, der er ro på. Du kan godt slappe af. Og det er jo blandt andet, fordi der går signaler igennem den her nerve, der hedder nervus vagus, op til hjernen. Og når der kommer signaler der med, at der er ro på, så fortæller den også herop, der er ro på, og så kan man begynde at ændre tanken. Og hvis man så skal arbejde med, for eksempel det her med edderkoppen, så skal man lægge en følelse på edderkopper. Præcis. Det er jo netop det næste sted, for at ikke falde i den fælde igen, at så er man nødt til at begynde at arbejde med, når man er i ro. Ja, lige præcis. Fordi man kan det ikke, når man er i angsten. Det er ikke der, man skal begynde at sige, at det gør ikke noget, bare rør den. Den er ikke farlig, men det trækker ikke ind. Det er faktisk bedre at komme ned i kroppen der, og have alt fokus på, hvordan slapper jeg af. Ja, lige præcis. Ja. Så det er den måde, jeg arbejder på, og jeg tror lige, at jeg vil demonstrere det på den unge dame her. Ja. For I har en fornemmelse af, hvad sker der egentlig i kroppen, når man er det ene og det andet sted. Ja. Og jeg får lyst til at tilføje en ting her nu, fordi vi har den her computer heroppe, ikke? Vi har hjernen. Det man også skal huske, det er, at hjernen den er jo ikke kodet til, at man skal leve et liv i glæde, eller tryghed, eller tillid, eller at der skal være lykke. Hjernen den er kodet til overlevelse. Det vil sige, at det er altså ikke overlevelse på lang sigt, det er overlevelse af det øjeblik, du står i lige nu. Og det er sådan, at inde i det her system, hvis du har haft en dårlig oplevelse, og det kan være, at du har tabt noget, eller der har været en smerte forbundet med at sige noget til en kammerat, eller det kan være, at du har faldet og slået dig, eller været i et biluheld, så vil det kode sig dobbelt så hårdt som en god oplevelse. Det vil sige, at hvis du har turde gå ud og sige noget, og det er gået godt, eller du har kommet ud af komfortzonen på en anden måde ved at gå op i højderne, men det lærer sig, hvad skal man sige, dobbelt så let inde i hjernen, for hjernen er her for at beskytte dig. Så den vil hellere, vælge en vej, hvor den undgår smerte, end den vil vælge den vej, der giver et meningsfyldt liv. Og det er også fordi, at den er sat på den her energisparefunktion i hjernen. Det vil sige, at den vil helst bruge mindst mulig energi hele tiden, så den har energi til, hvis man pludselig skal komme ud for en fare. Og det er jo egentlig smart nok, fordi man kan sige, at hvert øjeblik, der kommer der tusindvis af input ind fra alle hvad skal man sige, kroppens sanser, både udenpå og indeni. Og hvis den bevidst skulle forholde sig til hver enkelt og beslutte, hvad den skulle her, det duer ikke. Den er nødt til at have nogle standardindstillinger, der beslutter, at jeg gør altid sådan her. Ja. Og det er også vigtigt for mig at fortælle her, at jeg forventer ikke, at man er altså 100% over i glæde og tryghed til det hele tiden. Jeg forventer, at man har sådan 50-50. Man må gerne være bekymret, man må gerne være frustreret, man må gerne være bange, men man skal bare vide, hvordan man flytter sig herover igen. Så det er ikke noget med, at man kun skal gå og være Ole Henriksen hele tiden, men man må gerne være begge dele. Man skal bare vide, hvordan man kan flytte sig i givet situationer. Og det er simpelthen en super vigtig information, fordi det er jo også det, følelser er. De hedder emotion, det er noget med bevægelse. Ja. Og det er rigtig mange har svært ved at bevæge sig ud af, jamen det er jo de her mere negative følelser, og i hvert fald dem, der skaber et negativt miljø inde i kroppen. Det er som om, at dem holder vi meget tættere på, eller gør helt sådan der, så vi slet ikke mærker dem, men det duer heller ikke, for så ligger de jo stadig dernede. Ja, lige præcis. Så typisk, når jeg arbejder med folk, så har jeg jo et forløb med folk. Det vil sige, at så kan de godt have det godt i en uge, så ryger de tilbage igen til det gamle, og så skal vi lige mødes igen, og så skal vi lige have den nye rutine ind igen. Ja. Så det er sådan en proces, man sætter i gang for at ændre noget af det her, for at komme i et bedre miljø. Ja,
Og der er også, jeg plejer sådan at sige, at når man er herovre i den her comfort zone herovre med, hvad skal man sige, de 4 lidt mere hårde følelser, så er der typisk 4 grunde til, at man ikke flytter sig ud af comfort zone. Det ene, det er tryghed. Det andet, det er velkendt. Det andet, det er, at egoet kan jo have sådan en dødsangst. Dør jeg, hvis jeg gør noget ud her? Eller også sådan, at man tænker, at det er ren overlevelse. Jeg bliver her, fordi jeg kan slet ikke gennemskue, hvad der sker ude på den anden side. Og vel at mærke, det er jo ubevidst, de her ting sker. Men det kan være godt at prøve at sætte ord på, hvad er det, der gør, at du ikke tør handle ud af mønstret. Ja, blive bevidst om, hvad foregår der egentlig i mig. Ja. Hvorfor er jeg bekymret? Nu behøver jeg at være bekymret. Det gør jeg faktisk ikke. Så kan man flytte sig. Præcis. Ja. Og også fordi det der er med hjernen da vi blev dannet ude på sletten for millioner år siden, der fik vi kun et alarmsystem. Og dengang der var altså frontallappen heroppe slet ikke så stor. Så vi er gearet til, at tanker dels kan fylde så meget, og vi er heller ikke gearet til, at vi enten kan sidde fast i nogle bekymringer eller traumer fra fortiden, eller om, hvad kommer der til at ske om 14 dage, når jeg skal til det der møde. Hjernen tror, at det du tænker nu, det sker nu, og det reagerer kroppen på. Så derfor er man også nødt til at virkelig arbejde med sine tanker.